Carl Wilhelm Christensen, og han er født i 1924. Jeg har nok været en 8-10 år gammel. Han har jo nok været 20. Han var med lige til slutningen af krigen. Jeg tror, han kom ind i gruppen, fordi han gik post i det område, hvor englænderne de smed våben ned og andre materialer ned til modstandsfolk. Det var en hemmelighed. De vidste ingenting om hinanden. De kendte ikke hinandens navn overhovedet. De havde dæknavne alle. Ja. Han var jo ikke glad for den. Det var jo fjender. Han var imod nazismen og Hitler. Men de udførte jo Hitlers gerninger. Der var han jo imod tyskerne. De havde jo besat Danmark. Jeg ved i hvert fald, han var med til at modtage det englænder de smed ned. Og det blev jo så fragtet hjem til mine forældres ejendom. Og det skete jo mange gange. Men om han deltog i sabotage, kan jeg ikke svare på, for det fik vi jo intet at vide om. Det var tysk. Men det talte man altså heller ikke om. Nej, det var absolut ikke noget, vi talte om. Aldrig. Det var ikke. Vi vidste godt, at vi skulle være. Altså, vi skulle ikke snakke om noget som helst overhovedet. Og det gjorde vi ikke. Og det var børn, det vidste de udmærket godt. Jamen, det var jo fordi, vi så jo, eller hørte, hvad der kom op på vores loft, og jeg kom jo også selv til at deltage i på en måde. Helt afgjort. De billigede det afgjort. Det gør de. Jeg var jo kun et barn, men jeg deltog alligevel på den måde, at jeg kom til at gå med nogle blade til 2 gårde, der lå i Findalen. Det var, jeg bed min bror om lørdagen og cykle ud til de 2 gårde. Det var en lang markvej, der var 3 kilometer rundt om. Og der cyklede jeg om lørdagen, der fik jeg fri fra skole kl. 12. Og der cyklede jeg mange lørdage. Så en lørdag, så bad han mig om at tage nogle blade med. Og nu kendte tyskerne mig jo på forhånd. De lejede tyske røversoldater i den der skov. Og de kendte mig vist nøjagtigt. Nu kommer hendes skolepigen. Så de stoppede mig aldrig på noget tidspunkt. Og jeg fik afleveret blade til en forkald på gården og sønnen på den anden gård. Hvor lang tid gjorde du det? Hele sommeren 1944. Hvor lang tid gjorde du det? Ja, det blev han. Han måtte rejse til Sverige på et tidspunkt. Hvor lang tid gjorde du det? Ja, han kom jo ikke hjem før den 6. og 7. maj. Og der kom han hjem med armen i bind. Han havde fået en granatsplint i den ene, eller i hånden på et tidspunkt. Hvordan det, ved jeg ikke. Hvor lang tid gjorde du det? Jeg ved,
Jeg havde en lærer. Vi fik en ny lærer i regning og matematik. Og vi var vant til at have sådan en gammel skolelærer med briller og skæg. Og så fik vi en ny, flot lærer, som virkelig, altså vi piger, vi var jo oha. Det var lige noget. Og nu, min skolekammerat og mig, Lisbeth, vi havde ikke brug for ham, for vi var sådan temmelig dygtige til regning begge to. Så han kom aldrig ned og hjalp os. Og vi var jo godt misundelige begge to. Så en dag, da skolen eller timen var forbi, der kom han hen og tog mig på skulderen og sagde, at han ville gerne tale med mig. Og de andre piger, de troede jo, så nu har han lavet et eller andet. Og de gik jo så ud, og jeg blev tilbage. Så sagde han, kan du gå hjem og hilse din bror fra Viola? Sagde jeg til ham. Han kender ikke nogen, der hedder Viola. Jamen det gør han. Vil du gå hjem og sige, at du skal hilse ham fra Viola? Det gjorde jeg jo. Og pigerne i skolen, de var jo smask misundelige. Han havde taget ved mig og taget mig i hånden, og det havde han jo lige godt ikke gjort ved dem. Så de var godt misundelige på mig. Og så fik jeg jo overbragt hilsen til Karl, da jeg kom hjem. Og så så vi ham ikke mere før efter krigen. Så der er han så blevet sendt til Sverige, en eller anden stikker. Eller måske var det en, der havde tortureret, og så blev tvunget til at opgive deres navn. Hvor lang tid, Kalle? Altså han forsvandt der, det har nok været i oktober, november måned, han forsvandt. Så han var der så hele vinteren og gå ud fra og kom ikke hjem før krigen var forbi.